Hej så, og tak fordi du kigger med. Jeg har ofte nævnt, at jeg ikke er her på YouTube for pengenes skyld. Der skal nemlig usandsynligt mange abonnenter og views på en given video til, for at det på nogen måde relevant kan aflæses på kontoudtoget. Og hvis man forestiller sig, at en lille nichekanal på et lille nichesprog som denne nogensinde vil kunne generere noget, der minder om omsætning, så bør man nok søge læge. Altså for at være helt ærlig, så er jeg her faktisk primært for min egen fornøjelses skyld, mest fordi jeg er fascineret af videomediet og synes det er sjovt og spændende at lære nye skills. Så det er først og fremmest en fritidsfornøjelse, som jeg fra starten har accepteret at høre til på udgiftskontoen. Ellers så skulle jeg nok have skruet gevaldigt op for overfladecharmen og præsenteret mainstream produkter forklædt som kaloriefri underholdning på et poppet skoleengelsk. Men det er og bliver altså bare aldrig min ting. Når alt det så er sagt, så laver jeg jo naturligvis mit content med up-and-coming musikere og producer in mente, og jeg kan jo henvise potentielle kunder i min lille konsulentbiks til kanalen her, så de kan få et indtryk af, hvad det er, jeg står for, og om det muligvis kunne give mening at hyre mig til det ene eller andet. Det kan du læse mere om på min hjemmeside, link i beskrivelsen. Jeg har altid haft en passion for formidling, og der er for mig ikke nogen federe følelse, end når et andet menneske lyser op i opdagelsen af nye kreative evner, som følge af vores interaktion. Det er sådan på YouTube, at man skal vælge, om en video skal kunne generere indkomst eller ikke. Og indtil for nylig, så har man skulle have mindst 1000 abonnenter for at kunne tænde for den her såkaldte monetization-funktion. Jeg nærmer mig faktisk denne magiske grænse, så hvis du ikke har fået gjort det nu, så håber jeg, at du lige har lyst til at klikke på abonner-knappen og dele det, du ser med dine venner, så drømmen kan gå i opfyldelse. Udover abonnenter, så skal man også have et vist antal gennemsnitsvisninger og en masse andre stats på plads. Men nu har YouTube faktisk slækket lidt på nogle af kravene, og det betyder, at for eksempel jeg nu har fået mulighed for at tjene penge på mit content med de såkaldte superchat og superthanks-knapper, såvel som kanalmedlemskaber. Jeg er faktisk lidt i syv sind, om jeg skal gøre noget nummer ud af det her, fordi med stor magt kommer stort ansvar, som en onkel til en tegneseriehelt engang sagde. Jeg bruger allerede teknisk set for meget tid på at producere YouTube-content, så hvis jeg skal til at sætte ekstra kræfter af til særlige frynsegoder og medlemsperks, så kunne jeg ikke lave andet. Og med al respekt, så er det ikke muligt at generere nok indkomst til, at det på nogen måde kan forsvares. Men altså lidt har jo også ret, og det kan jo godt være, at der sidder et par stykker af jer derude og tænker, det er sgu meget fedt det, han laver ham Steff. Kunne man ikke bare lige sende en tier i hans retning som en lille erkendtlighed i ny og næ? Om ikke andet så som en symbolsk gestus som tak for indsatsen. Derfor har jeg faktisk besluttet at tænde for den her Super Thanks-knap under videoerne, som gør det nemt og hurtigt for dig at udtrykke din eventuelle tilfredshed med det, du sidder og ser. Og hvis du synes, det er noget fis, så er vi som en fine venner alligevel. Som nævnt har jeg overvejet det meget, fordi YouTube mest af alt er personlig adspredelse og selvstudie, og jeg har ikke lyst til at føle, at jeg pludselig står i økonomisk gæld til seere, der betaler et månedligt abonnement for ekstra guf, og dermed pålægger mig selv et arbejdspres, som jeg hverken har lyst til eller kan administrere. Så derfor denne forsigtige åbning, hvor du helt enkelt selv bestemmer om, og i så fald, hvor meget du vil fyre efter en given video. Men hvad synes du? Hvad er dit forhold til YouTube og betaling til online services i det hele taget? Har du ligesom jeg et YouTube Premium abonnement for at slippe for reklamerne, eller lever du med dem? Hvad med den nye Facebook betalingsmulighed? Synes du, det giver mening, eller er du på vej helt væk? Smid gerne et par linjer i kommentarfeltet med dine tanker. Uanset om du overvejer at benytte SuperThanks her, så kan jeg forsikre dig om, at jeg fortsætter ufortrøden på samme facon som altid. Der er masser af videoer om musikproduktion i alle afskygninger i pipelinen. Er der noget specifikt, du synes, jeg skal tage fat på, så giv lyd nedenfor. Så kan meget vel tænkes, at det ryger ind i køen. Endnu en gang, tak fordi du kigger med. Vi ses.